Forestil dig lyden af kolde bølger, der slår mod et træskib i det mørke nord, mens vinden bærer duften af salt og røg gennem luften. På dækket står en kriger med fast blik mod horisonten, klædt i læder med et skjold ved sin side. Men denne kriger er ikke en mand, som mange måske vil forvente. Det er en kvinde i århundreder, har fortællingerne om vikingerne været fyldt med billeder af frygtløse mænd, der sejlede over havene for at udforske, handle og kæmpe. Alligevel gemmer de gamle sagaer og historier en anden, mere mystisk fortælling, som i lang tid blev oversat eller betragtet som ren fantasi. Historien om skjoldmøerne, de kvindelige vikingekrigere, der ifølge landerne stod skulder ved skulder med mændene i kamp. Men var disse kvinder virkelig en del af vikingernes verden? Eller var de blot dramatiske figurer skabt af fortællere, der ønskede at gøre deres historier endnu mere spændende? Dette spørgsmål har i mange år fascineret historikere, arkæologer og alle dem, der elsker fortællinger fra fortiden. Vikingetiden var en periode præget af styrke, mod og overlevelse. Livet i Norden var hårdt, og hver eneste dag krævede vilje og udholdenhed. Samfundet var bygget op omkring ære, loyalitet og fællesskab, og alle havde en rolle at spille. Kvinderne i vikingesamfundet havde allerede en betydningsfuld position. De styrede gårde, tog vigtige beslutninger i hjemmet og kunne eje jord og rigdom. De var ikke blot stille tilskuere til mændenes eventyr, men aktive deltagere i samfundets udvikling. Derfor begynder mange at spørge sig selv, om det virkelig er så usandsynligt, at nogle kvinder også valgte en mere krigerisk vej. I de gamle nordiske sagaer findes flere fortællinger om stærke kvinder, der tog sværdet i hånden og drog ud i kamp. Navne som Laerta og andre legendariske figurer dukker op i disse historier, hvor de beskrives som modige, strategiske og frygtløse. Disse fortællinger blev i lang tid betragtet som myter, måske inspireret af fantasien hos digtere og historiefortællere. Men efterhånden som arkæologien har udviklet sig, er nye fund begyndt at skabe tvivl om den gamle opfattelse. Grave fra vikingetiden fyldt med våben, rustninger og symboler på krigerstatus har pludselig afsløret noget uventet. I nogle tilfælde viser moderne analyser, at de personer, der blev begravet med sværd, pile og skjolde, faktisk var kvinder. Denne opdagelse har fået mange forskere til at stille spørgsmål ved de gamle antagelser om køn og roller i vikingetiden. Måske var historien mere kompleks, end vi længe har troet. Måske fandtes der kvinder, der ikke kun styrede hjemmet, men også deltog i slagmarker langt fra deres landsbyer. Tankerne om disse skjoldmøer vækker en særlig fascination, fordi de udfordrer vores forestillinger om fortiden. De minder os om, at historien ikke altid er så enkel, som den først ser ud til at være. Bag hver saga, hver grav og hver gammel sværd kan der gemme sig en fortælling, der endnu ikke er fuldt forstået. Og netop her begynder rejsen ind i sandheden om de kvindelige vikingekriger. Jo dybere forskere begyndte at grave i fortiden, desto mere kompleks blev fortællingen om skjoldmøerne. I mange år mente historikere, at vikingerne fulgte meget klare kønsroller, hvor mænd drog ud på togter og kæmpede i slag, mens kvinder tog sig hjemmet og samfundets daglige liv. Denne opfattelse virkede logisk, fordi mange gamle kilder blev skrevet af mennesker, der selv levede i samfund med stærke forventninger til mænds og kvinders roller. Men arkæologien har en særlig evne til at stille uventede spørgsmål, og nogle gange kan jorden selv fortælle en historie, som gamle tekster ikke nævner. Et af de mest opsigtsvækkende øjeblikke i denne debat opstod, da forskere begyndte at analysere en berømt grav fra vikingetiden, fyldt med våben, strategiske brikker og symboler på en højtstående kriger. I mange år havde man uden tvivl antaget, at graven tilhørte en mand, fordi alle tegn pegede på en person, der havde haft en rolle som kriger eller militær leder. Men moderne DNA-analyser afslørede noget, der overraskede mange. Skelettet tilhørte en kvinde. Denne opdagelse sendte bølger gennem forskningsverdenen og tvang mange til at genoverveje tidligere antagelser om vikingesamfundet. Kunne det virkelig være, at nogle kvinder ikke blot deltog i kamp, men også havde positioner som ledere eller strateger? Samtidig begyndte forskere at kigge på andre grave med nye øjne. Flere steder i Skandinavien fandt man tegn på kvinder, der var blevet begravet med våben eller krigeriske symboler. Nogle af disse fund var små og uklare, men tilsammen begyndte de at danne et mønster, der ikke længere kunne ignoreres. Selvfølgelig er arkæologiske fund sjældent enkle at fortolke. Et sværd i en grav betyder ikke altid, at personen faktisk brugte det i kamp. Våben kunne også være symboler på status, familie eller ære. Alligevel er det svært at ignorere, at disse genstande findes side om side med kvindelige skeletter i flere tilfælde. Midt i denne videnskabelige debat fortsætter de gamle sagaer med at hviske deres egne historier. I de nordiske fortællinger beskrives skjoldmøer som kvinder, der nægtede at leve et almindeligt liv. De valgte i stedet at træne som krigere, mestre våben og følge hære på farlige rejser.
Nogle af disse kvinder blev ifølge legenderne berømte for deres mod og taktiske evner, og deres navne blev bevaret i historier, der blev fortalt igen og igen gennem generationer. Mange forskere har længe betragtet disse fortællinger som symboliske eller overdrevet. Men når arkæologiske fund begynder at pege i en lignende retning, opstår en ny form for spænding. Hvad hvis sagaerne ikke kun var fantasifulde historier, men også indeholdt små glimt af virkelighed? Forestil dig en slagmark i det kolde nord, hvor støv råber klingende stål fylder luften. Blandt krigerne står en kvinde med skjoldet hævet, hendes blik fokuseret og beslutsomt. Hun kæmper ikke for at bevise noget over for verden, men fordi hun er en del af den samme hårde virkelighed som alle andre i sin tid. Denne tanke udfordrer vores moderne forestillinger om fortiden og skaber en næsten filmisk spænding omkring spørgsmålet. For hvis blot nogle få af disse historier er sande, betyder det, at historien om vikingerne stadig gemmer på hemmeligheder, der endnu ikke er fuldt afsløret. Og måske er sandheden om skjoldmyrerne langt mere dramatisk, end nogen tidligere har forestillet sig. Når man samler alle disse spor fra fortiden, begynder et større og mere nuanceret billede af vikingetiden langsomt at træde frem. Historien om skjoldmyrerne handler ikke kun om våben og slagmarker, men også om menneskelig vilje mod og ønsket om at finde sin egen plads i en verden, der ofte var ubarmhjertig. Vikingernes samfund var bygget på styrke, loyalitet og overlevelse, og alle, der kunne bidrage til fællesskabets styrke, blev værdsat. Derfor er det måske ikke så overraskende, at nogle kvinder valgte at gå ud over de roller, som traditionen havde sat for dem. De gamle sagaer beskriver kvinder, der ikke var bange for at udfordre forventningerne. Kvinder, der trænede med sværd, lærte krigens strategi og stod fast i situationer, hvor selv erfarne krigere kunne tøve. Disse fortællinger er fyldt med drama, ære og stærke følelser. Men de bærer også en dybere betydning. De minder os om, at mod ikke er bundet til køn, men til menneskets indre styrke. Når moderne forskning begynder at bekræfte små dele af disse historier gennem arkæologiske fund, bliver forbindelsen mellem myte og virkelighed endnu mere fascinerende. Måske var skjoldmyrerne ikke almindelige i vikingesamfundet, og måske var de kun en lille gruppe kvinder, der valgte en usædvanlig vej. Men selv hvis deres antal var begrænset, ændrer deres eksistens vores forståelse af historien. Den viser, at fortiden var langt mere dynamisk og uforudsigelig, end vi ofte forestiller os. Forestil dig igen den kolde nordiske horisont, hvor lange skibe glider gennem tågen i de tidlige morgentimer. Krigerne forbereder sig på endnu en rejse, endnu en udfordring, endnu en kamp for ære og overlevelse. Blandt dem står en kvinde med skjoldet i hånden, hendes ansigt roligt, men fyldt med beslutsomhed. Henrike kunnen figur fra en saga, eller en romantisk legende. Hun er et symbol på styrke mod den menneskelige evne til at bryde grænser. Historien om skjoldmyrerne minder os om, at mange stemmer fra fortiden stadig venter på at blive hørt. Hver ny udgravning, hver analyse og hver opdagelse bringer os lidt tættere på at forstå den virkelige verden, som vikingerne levede i. Samtidig lærer den os noget vigtigt om nutiden. Når vi ser tilbage på disse stærke kvinder fra vikingetiden, opdager vi, at inspiration kan findes selv i de ældste historier. Deres modige valg, deres vilje til at kæmpe og deres evne til at stå fast i en hård verden, kan stadig motivere os i dag. De minder os om, at begrænsninger ofte kun eksisterer, indtil nogen beslutter sig for at udfordre dem. Sandheden om de kvindelige vikingekriger vil måske aldrig blive fuldstændig afsløret. Men netop dette mysterium gør historien endnu mere spændende. Hver generation fortsætter med at søge efter svar, og hver ny opdagelse giver os et glimt af en fortid, der stadig lever gennem fortællingerne. Hvis du får værdi af vores emner, så abonner venligst, giv et like og slå klokken til, så du kan se vores nye videoer tidligt.